for. Men der er i hvert fald en der, og der er en der. Jeg er rimelig nervøs, men det er meget sjovt at se, hvordan folk reagerer. Hvorfor gør vi egentlig det her? For en reaktion. Se, hvordan folk reagerer. Altså, for en reaktion, ingen reaktion. Det der foregik var, jeg sidder her helt uskyldigt, stille og roligt, spiser min frokost. Da jeg pludselig bliver afbrudt på det groveste af nogle skrigende aber, der står der og råber og skriger i vildsky. Man hørte et skrig, og så vendte jeg hovedet, og så stod der 3-4 tosser og råbte alt, hvad de kunne i kantinen. Overraskende. Jeg havde ikke set det komme, vil jeg sige. Det var fedt. Det var... Man kunne virkelig se, at de udtrykte deres følelser. Det var virkelig fantastisk. Jeg vil gerne se mere af det. Jeg synes, det var lidt mærkeligt. Jeg følte ikke, at jeg var mærkeligt som sådan, men jeg irriterede mig en lille smule, fordi jeg var i gang med en samtale. Rigtig god måde at udtrykke sin kunstneriske frihed. Man kan ikke komme til udtryk i de ting, man går rundt med derinde på gymnasiet. Der er for mange mennesker over det hele. Og derfor så er det helt så, hvis man får lyst til at råbe op og sige, nej, stop, jeg vil ikke mere. Så kan du ikke. Ingen lytter. Med mindre, at du selvfølgelig stiller dig op på en væg og så bare råber så højt du kan.